Hej og velkommen til Hyggens Verden. Det er mig, der er Hyggen. Forklaring følger en anden video. Men som altid, eller hver gang der falder sne i lille Danevang, så kommer der en Hyggen i sneen. Og jeg tror ikke, sneen kommer til at falde eller blive liggende, som jeg kan lave en snemand eller sådan noget. Men som du kan se, så er der jo masser af sne. Og det er jo virkelig, virkelig skønt. Og som man kan se, hvor det er. Det her, det er jo så også en af årsagerne til, hvorfor jeg også købt min makrolinse. Fordi nu tror jeg ikke lige, der er så mange muligheder i dag nu også, hvor det blæser og det sneer. Og så også fordi, at mit følelse om udstyr, det er ikke lige så skabt til sådan nogle her ting. Men når vi så eventuelt skulle være så heldige at få mere sne her i Kongeriget, så skal jeg prøve at have taget nogle rigtig fantastiske makrobilleder af selve snekrystaller og sådan noget. Og det er også lidt koldt for natterne. Prøv lige at mærke, hvor koldt de er. Det er godt nok koldt. Men så det pyrer ikke ligefrem nogen snemand lige nu, men jeg vil i hvert fald sige rigtig, rigtig mange tak for, at du lige har valgt at kigge med. Og jo, jeg ved godt, jeg har uploadet lidt for mange videoer i dag, men herregud, så går det også nogle dage, jeg lige uploader igen. Så mon ikke det kommer til at udligne. Så at, men endnu en gang rigtig mange tak for, at du lige har valgt at kigge med, og på gensyn næste gang, jeg uploader en video. Hej.